de andre viser. Det ser ud som om vi drikker den. Det duer sgu da ikke. Det sgu da ikke helt ærligt, mand. Jeg fortalte min mor, vi skulle bare ud og fiske. Skål, uden Danny. Skål, Danny. Uden Danny. Det var da godt nok mærkeligt. Den er kold også. Nej. Det er sådan på tænderne. Får du for meget te, kaffe og røgne? Ja, det er min telefon, der ringer. Nok så. Så gik vi sammen derovre, og gjorde væk. Hvorhen? Hvem var det, jeg var ude at danse med nede jo Bakkehus? Nej, det ved jeg godt ikke. Det var ham der Claus der, som sidder du og filmer. Du ved det. Han var Claus, trukmand på Aftenhold. Han sagde at du fik da swing der. Om jeg kan ondt i benet. Hvorfor? Jamen sådan som du er ude at danse. Nej, det er her, det går nok ikke. Så kommer jeg til at tænke over det. Jeg ved, at jeg smitter tøj. Kom på, så er der her. Så er der han kom. Action. Fanger du noget? Ja, jeg ser her. Der er fint sådan ulæg og spændende nu her. Nej. Ja, okay, ja, så tager smagsdjævlen. Og vi går videre til næste fest. Pas på. Fanger du noget, Stefan? Nej, jeg prøver. Nå. Og det er det jo vigtigste, at man prøver. Men det skal nok ramme løbet i 12 timer, vi skal fiske. Klokken er 12. Nå. Der står bare gynger. Ej. Ja, han er rundt. Prøv at se, vi glæder så til, så er det en af der får den i hovedet. Hvad er glæder? Danny. Prøv at se, hvad det er glæder så til, så er det en af der får den i hovedet. Ja, det går det godt. Den havde den optaget 28 sekunder, og der er den allerede gået i stykker. Hvad er det, du der lå over bag? Det er lige en kælling. Det er en kælling, jeg spørger. Jeg tror bare, du skal spille barhånd. Hvad er det der? Det fik vi jo filmen der. Jeg tror, det var tomat. Jeg tror også, det var tomater. Jeg prøver at med salat med alt muligt. Nej, ved du hvad? Det er sådan en rigtig fin en. En rigtig fin en. Jeg har allerede vendt, prøv at se der. Ja, de er rigtig gode nu allerede, hva'? Danny, jeg skal også have vendt. Nej, men jeg filmer. Rolig nu. Nej, den er stram der. Ja, det er her nu. Ja, den er rigtig, hva'? Den er god, den er. Prøv lige ved, hvad han tager op, du. Det er fint, det er. Hvad er der galt med den her? Hvad skal du? Den er helt flot. Jamen, det skal du prøve at handle igen. Den er godt nok ind, men jeg fik ikke mærke noget nu. Må du modstande nu? Så der er nyd. Jeg fik ikke mærke modstand og nyd nu. Han skal nyde det, han der. Ja, han er noget krogen. Ja, du har 15 sekunder til at få den op. Nå. Ej, vi bliver nødt til at optage en ny film. Den er ikke engang løgn. Den skal god nok, den sang. Så bliver jeg næste på ham. Prøv lige at vende den. Du hiver den selv over. You go. Monty! Tak for lån af stang. Og tak for lån af mit kontor i op dit håndtag i stykker der. Pas lige med mine håndtag.